så starter kaninjagten lige om lidt. Og train as you fight, som man siger. Derfor har vi sat en kanin op hernede. Og vi skal altid huske at træne på samme måde, som vi skal gå på jagt. Men først så skal jeg lige... Der er lige en ting, jeg skal gøre først her. Så fik vi lige det på plads. Kaninen skal selvfølgelig være nede ved jorden. Fordi at, det er sjældent, at kaninen den flyver 40 cm over jorden. Og når man skyder med en traditionel bue, så er det jo utrolig vigtigt, at sigtebilledet det er, som det er i virkeligheden. Fordi ellers så skyder vi over. Så og jeg sidder her på stolen nu, fordi at, det er jo naturligt for mig, at når jeg er på kaninjagt, så sidder jeg og venter herinde i skoven på, at der kommer en kanin. Så skal vi give en skud? Måske lidt for langt til venstre. Jeg tror, han var god nok. Jeg vil lige give en mere. Der var noget bedre, den der. Og den her, den er til dig, Henrik Juhl. Fordi du gav mig den i dag med en papkanin. Fordi den er simpelthen genial. Prøv at se, så godt den ligner. Vi zoomer lige. Jeg henter lige de her pil her. Og så skal vi huske, at nu har jeg tænkt mig at bruge den her G5 Montec. Og så skal jeg huske at skyde med den også. Så man er klog, eller er skadet, bliver man klog, som man siger. Så derfor henter jeg lige de andre først. Men det er jo vigtigt, at man placerer kaninen helt ned ved jorden. Fordi at uanset hvor instinktiv vi skyder, så forholder vi os altid til vores sigtebillede. Og vores pil den kommer til at, og vores gap det kommer til at være hen ad jorden. Og hvis kaninen den flyver op på skiven, jamen, så kan man ikke forholde sig til sit gap, som det er i virkeligheden. Se, det var en forbier, den der. Prøv lige igen. Jeg skyder også forbi. Sådan her. Sådan er det. Det er derfor, jeg træner på. Ej, det var bedre. Måske lidt for langt til venstre. Jeg henter den lige igen. Jeg tager nogle flere skud. Prøv lige at zoome ind på. Så nu kommer ugen simpelthen til at gå.
med træning, sådan nogenlunde lignende det her. Fordi at i weekenden, der skal vi afsted. Og så håber jeg, at vi kan komme tæt nok på nogle kaniner. Vi har 10 meter her. Og jeg kan ikke skyde en kanin længere væk, så det er meget simpelt. Sådan er det. Så kryds fingre. Lad os håbe, det kører. Vi ses. Tak fordi I kiggede med.